kan føre med sig, og det synes jeg er meget smukt, så det siger vidunderligt, at man kan få en ven sådan på 3 uger, og så kan mødes her, og så fortsætte til Tyskland og Spanien og så videre. Så det var bare jeg vil læse nogle digte, dels på engelsk og dels på forskellige sprog. Vi har besluttet at kalde translingvistiske eller transsproglige digte. Det første digt, jeg vil læse, det første digt, som jeg skrev for 25-30 år siden i Sydfrankrig, Sydvestfrankrig, som hedder The Walk. Det er vel om det skilsmissigt. Det er i hvert fald kærlighedsdigt. The Walk. When you take my hand, you make a long distance quote to yourself. I have passed through you to the woods, and returning seen the grass on your back. All I need to do is sit down and wait for a call to tell that I'm not in. You have taken my presence. Det næste digt, jeg vil læse, hedder Double Image. Det er et transsprogligt digt, det er et digt på spansk og engelsk, men som jeg har sagt flere gange under den her festival, så min mening så er digtning, og ikke digte er digte, det er sådan specielt transsprogligt, for at digtning indeholder forskellige sprog og forskellige kulturer. Double image. How can I reach you? Estás a mi lado, estás dentro de mí, so how can I reach you? Te quiero ver, aléjate, sal de mí, move out into my sight. Who did I love? You, with me inside, or me with you inside? Det næste digt, det er en aftenbøn, evening prayer, som jeg skrev min nuværende kone. Det er sådan noget, man kan sige til sin kone, synes jeg nok, inden man falder i søvn, for eksempel. Good night, fare thee well, happy crossing. May we find our bodies safely moored, mine next to yours, yours next to mine. When the bells call us back to the light of our separate shores. Og så er det et til på engelsk, som hedder Growing Together. Vi er jo sådan lidt forskellige af nogle af os. Jeg har været med den samme person i 24 år, sådan et stykke tid efterhånden. Og det kan jo være meget dejligt, når ting udvikler sig, og man kan få lov at gro sammen og gro sammen. Og det er det, derfor det hedder Growing Together. When we made love, then it was everything. Now, when we make love, it is everything. The difference is that everything has grown since then. Jeg har tænkt her, som er på dansk, som i virkeligheden selv havde tænkt mig at læse. Men det er sådan, fordi jeg er i Danmark, hvor jeg har næsten ingenting skrevet på dansk, og det er digt på rent dansk, og
deadline